Goddag og velkommen til MapTour MapReview på Ostenwalde, som ligger i Münsterland i Tyskland. Det er 4x map, 201 marker, 4 A6 gårdspladser, og så er der to områder, hvor man kan bygge sit eget. Og så er der en brandstation også. Det bliver spændende, om jeg kan finde det hele. Men hold op, der er mange marker. 201 marker. Hvad er det største? 31, 18, 13, er de mindste 4, 3,5, 2,5, ja, 1,7, og sådan en to stykker op til, hvor den der, 31 hektar cirka. Og vi starter faktisk med en hel del marker, kan man sige. Jeg starter op i en ny landmand, New Farmer, som så egentlig. 7,8 hektar. En gårdsplads, vil jeg tro, på 3,5. 5,5. 7. 8. Ja, okay. Jeg starter der med en hel del jord. Nå. Jeg starter nede ved shoppen. Og så er vi en gårdsplads hernede. Der vil jeg op og kigge, hvad vi starter med udstyr. Så kom jeg ned på gårdspladen. Det er et flot gammelt bindingsværk. Hej hund. Hvad laver du? Man har også en hund til at starte med. Det er altid super. Ja. Hvad har vi ellers ting og sager på gården? Lad os kigge os omkring. En silo. Og herinde. Til at få ud af siloen og lidt skurplads. Lagerhal. Maskinhal. Whatever. Kært navn har mange børn. Navne. Er det ikke sådan, man siger? Kært navn. Kært barn. En have. En såmaskine. Det er et modhop map til PC-ovne. Så det er bare at gå ind og downloade det derinde. Eller ind igennem spillet. Der er en hel masse mods, som man skal have. Men det er jo super nemt. Det downloader jeg Farm 22 selv. Ja. Det ene er det her. Et. Hønse. Hvad hedder det? Stald. Til 2.000 høns. Og det. Det ene er det her. Det er sådan en pakkeri. Ja, ej, sjovt. Ja. Jamen, det er noget, man selv skal stå og gøre noget. Ah, mon dog. Men de skal også have halen, hønsene. Det er jo meget sur. Ah, her er en gård, hønsene. Hold da. Ah, så kommer æggene og trillende dernede. Ind i den pakkemaskine. Meget fancy. Men ikke standard i hvert fald. Super fint nede. Og der stod lige en stor majtaskover. Dem er der så åbenbart to af. Okay, så det må være en hønsegård. Hønsefarm. Der stod lige en klædt majtaske. Lad os lige se, hvad der er herinde. Jeg måske ikke komme ind. Jo, det er sådan en, hvor man skal åbne døren, og så kan man gå ind og åbne på den. Stor lade. Maskine her. Der står så her en klædt. Trigeren, 750. Der er sådan en traktor. En 5724. Med kornovn bagefter. Der var der også dyretegn der. Nå, der kan man så få 50 udgående høns. Det giver ikke så meget mening, når man har plads til 4.000 over i to stalle. Ja, der er lige så lige et fodtron der. Og der er en halmloft deroppe, eller hvad man har lyst til. Det er alt, hvad der er på gårdspladsen. Det tror jeg. Og er det overkig? Det kan jeg ikke huske. Nej, det var jeg ikke. Lad os lige løbe herop. Der er en lade mere, tror jeg. Ja,
Masser af lade. Ur. Og så er der lige sådan en... Jeg kan sidde og få sådan en aftenøl i. Eller din morgenkaffe. Ur. Og en vindmølle. Dem er der vist meget sig rundt omkring på mappet også. Nå. Det var gårdspladsen. Lidt anderledes med plads til høns. Jeg synes altid, det er køer og grise og så videre. Nå, men det ser ikke ud, som om jeg ejer nogen bil. Så jeg må tage en traktor. Ej, det kommer nok til at tage lang tid at køre rundt, så. Ingen bil. Okay, jeg køber lige en bil, og så ses vi om et øjeblik. Så fik jeg købt mig en bil. Og kom ned til gårdspladsen igen. Nå, hvad skal vi starte med at kigge på? Måske fordi der ser ud som om, der er så mange... Start med at køre hernede og kigge. Det er nok en af de der to pladser, de skal man selv kunne bygge på. Ja, hvad skriver de mere? Der er 6 ekstra afgrøder, som er... Triticale, spelt, alfalfa, kløver, grønrug og rug. Grønrug, det er jo til at snitte og lave helsidsindslag af. Jeps, en fin lille gårdsplads, eller plads andet på 1 hektar. Undskyld, 1 hektar, man kan bygge sit eget på. Det ligner det der også, at der, den er så bare 6 hektar. Så der kan man da i hvert fald lave en fin gårdsplads. Nå, lad os komme herover og se, hvad der er. Lad os lige midt i det hele. Det er rigtig god tid. Jeg vender lige rundt. Mønsterland, det har vi været i på et andet map også. Jeg kan bare ikke lige huske, hvad det var for et map. Kan du huske det? Skriv en kommentar, smid et like. Og husk også lige at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Det er jo de 3 superkræfter, man har som YouTube der. Benyt den. Det bliver alle YouTubere glade for. Man påskynder deres arbejde. Men ellers, ja. Fint map indtil videre. Ikke noget nyt. Jo, de der stalle, synes jeg ikke, jeg havde set før. Til hønsene. Ellers... Ja, ikke noget helt nyt og overdrevet spændende. Men et 4x map, så kan man jo være rigtig mange inden at spille multiplayer. Så kan man sagt være... Ja, 16 mand. Men det er for svært at dyrke al jorden alligevel. Det kan selvfølgelig lade sig gøre. End at sige... Den her vej, der er kæmpestor, så de allerstørste maskiner får man svært ved at komme rundt med. Masser af skov. Der står der 14 skovarealer. Så det kan man også gå i gang med, hvis man har lyst. Nå, det er noget, vi er nødt til her. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer derind. Jeg tror, jeg kunne lette mig ind. Det kunne jeg også. Flot. Kører vi den vej alligevel. Hvad må svage, det er sådan stort set lige langt, har jeg hørt noget om. Nå, hvad har vi her? Ja, hvor der er... ...glemsted. Raffenshine. Debris Crusher. Det plejer at være en stenknuser. Raffenshine Grain Purchase. Man kan bare købe korn, og så kan man sælge korn her. Ja. Man kan også købe. Det er da faktisk billigt. Man kan købe til 424 og sælge til 802. Det er ikke meningen. Så kan man tjene penge bare ved at ligge og køre for mig tilbage. Det er noget mærkeligt. Nå, det skal vi ikke tænke over. Her der kan man sælge alt sit korn i hvert fald. Og købe alt muligt korn. Nå, hvor skal vi så hen? Vi skal... Det ved jeg ikke. Jeg kører ned, og så... Jeg ville egentlig være deroppe, men
Det bliver da svært. Er det bare en mark, det der? Det er en græsmark, tror jeg. Skal jeg have slået græs til? Ja, det var det. Det var ikke noget spændende. Jeg prøver at køre herop og se, hvad der er. Så kommer jeg her. Hvad har vi herinde? Det ligner noget mejeri eller sådan noget. Ups. Mejeri. Mælk bliver til alle mulige produkter. Ja. Så tror jeg bare, at jeg kan se, hvad det er. Der er nok mange salgspunkter herinde. Det bliver spændende at se, hvad der er. Er det en gårdsplads? Kunne det også sagtens ligne? Det tror jeg, der er. Der var en ko, så tænker jeg, vi prøver at købe det område. Det kan jeg ikke. Okay, så er der nok en gårdsplads. Vil jeg jo bare mene, at det ligner. Ej, er det forvejen? Nej. Jeg får lov at købe det. Det var da lidt... Det er besynderligt. Det er god. Det kan selvfølgelig også være, at det er dyrehandleren. Kreaturhandleren. Det var det. Det var også lidt blandt kreaturhandleren. Så er der jo ballesag. Og hvad kan man købe herovre? Hvad kan man købe? Gæt på gødning og så sådan noget. Vi kigger på kortet her. Compound feed. Crap buying. Jeg vil gætte på, at det så ikke var gødning og så sådan, men TMR og grisefoder. Så kan man sælge møg og gylle herinde også. Fint område. Over bilen. Hvor skal vi så af? Ja, vi er op. Det er bare noget til vand. Det er ikke så spændende. Og her op. Myslifabrik. Heller ikke særlig spændende. Det er op, så spændende. Der vil jeg køre op og kigge. Nå. Det var noget af et område eller det andet. Jeg ved ikke, hvad der er. Men noget, hvad er det? Foderstof. Det er meget sandsynligt. Kan jeg måske komme ind. Bergmann. Jeg skal bare lige have åbnet lågen. Getreide Bergmann. Hvor er han? Her. Grain sale. Grain purchase. Miner. Liquid purchase. Lime purchase. Der kan man købe alle mulige. Man kan sælge snavgrøder og købe kalk og så videre. Der var heller ikke en gårdsplads. Synes jeg faktisk, jeg har set andet end den, vi startede på. Nå. Må se, om vi kan finde nogen. Der er en hel masse huse heroppe. Og den gårdsplads. Vi får se. Eller er det bare en by? Ah, det kunne godt ligne en gårdsplads. Det tror jeg, der er. Ja. Hold da op. Der er mange tillader, som er lige kører ind her. Nå, hvad koster den? Den koster... Hvor er hen? Hvor er hen? Ah, der. 800.000. Der fik jeg købt det her. Der er også en et hundehus. Åh, men der er ikke kommet ind herude, når man åbner dørene. Fint her. Ej, hund. Og det her, man skal man ind og trykke på den der. Yep. Hvad har vi herovre? Det ligner noget svine... stald. Yep. Til. Der er mange gris. 460 grise. Og der er en mere der. 2 gange 460. Det er 920 grisbasser.
Og hvad har vi her? Der var der en lidt sjov maskine her. Hvor kommer ind han? Digital eller maskine her, hvor man skal ind og åbne. Der er lige der burde der være en den der. Jeg synes ikke, jeg kan finde nogen dør til den her. Det ved jeg ikke lige, hvor jeg er. Det ved ikke lidt mere efter. Fin maskine her. Nu en. Der var der en dør i hvert fald. Den kunne jeg åbne. Så er der sikkert også en dør nede med den. Ja. Og der står godt nok mange mælkekasser og alt muligt rundt omkring her. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg kommer ind i halvdelen af de her maskinehaller. Nå, noget baleskur maskine her. Maskinskur, eller hvad man vil bruge det til. Så det var en grisefarm til 920 gris. Og måske ikke helt så spændende. Nå, så er jo flot af den der, men ikke. Det mangler noget. Den er lidt kedelig. Det er en oliemølle. Det gider vi heller ikke kigge på. Det har vi set så mange gange. Herovre. Det ligner en gårdsplads. Der vil jeg finde over. German Community Building. Det kunne være, at vi skulle køre ned forbi der. Det er næsten lige på vejen. Så der kører jeg lige hen først. Det var en meget sjov lille vej hernede. German Community Building. Det var ikke... Det var Balesale. Nå, jeg kom lige til at køre forkert. Balesale. Det var egentlig derovre, jeg ville være. Det var meget flot klar. Det er jo, hvad der sker. Jeg kører derovre, Kia. Sådan noget herovre. Tankstation. Nå, det er brandstationen. Jeg har faktisk aldrig prøvet det der brandmandsmod, der... Det kunne man jo bruge her. Man kan komme ind i de her bygninger. Så kan man lege brandmand. Det kan man. Det var egentlig meget fint. Cool. En slange opruller eller noget. Så kan man lege brandmand. Det skulle være meget sjovt de første par minutter, men der skulle gå ild i mange ting hele tiden, så man skal ud og lave... Man bruger rigtig meget tid på at være brandmand i det der brandmandsmod, har jeg hørt rygter om. Jo, det kunne da være sjovt at prøve, men jeg tror, man bliver træt af det ret hurtigt. Nå, videre. Fremad. Vi skal ikke hjem. Vi skal videre. Og... Masser af træer langs vejene. Det er meget tysk ude på landet. Så må vi skulle til... venstre her. Gør lige lidt rundt også. Det er også meget hyggeligt. I ser, hvordan markerne ser ud. Ligner noget majs, det er en... Hvad spørger hun? For hunden, der er ikke bare gået midt på vejen. Så tror jeg, at jeg fandt en gårdsplads med. Lad os se, hvad koster den? Den koster 400.000. Den køber vi lige. Hvad får man for pengene her? En garage. Med værksted. En hund. Det er da sjovt på. Ja. Maskine her. Så er der noget køresilo herhjemme, så er der nok en kogård. Eller kvægård. Kan vi løbe op her? Ah. Bum. Gyllebeholder. Så det her er nok en poster. Jeps. Mælkeanlæg. Så skal man ind og hente mælk her. Nød til. Hoveder måske der, eller der her. Er du halvt det andet sted? Det ved jeg ikke. Til 500 køer.
Noget mere ballet skurmaskine. Skur. Maskine her. Silo. Hvad har vi så herovre? VD storage. Det er til baller. Så man er automatisk skur. Det er faktisk meget praktisk, men ikke så realistisk. Det var en 500 køer. Det var ikke god. Hvor mange var det? Det var 1, 2. To ekstra gårdspladser. Der ser ud som om, der ligger noget mere heroppe. Det er én gårdsplads, det der. Okay. Til 1,2 million. Hold da helt op. Det var alligevel en del. Nå, der vil jeg køre. Køretur. Godt tur heroppe. Han har... Åh, det er til at slå. Maskinen her. Og noget silo herovre, jeg tror. Gennemkørsel. Dieseltank, okay. Endnu maskine her. Og så er der en kostal med foderrobot. Det var der ikke det andet sted. Og hvor mange køer kan der være her? Også være 500. Minder lidt om den anden. Den anden havde der bare ikke fået robot, synes jeg. Nej, det havde den ikke. Så var der ligesom en anden del af gårdspladsen herovre. Løber vi lige over og ser, hvad der er. Der er nogle på køresiloer i hvert fald. Og mere skur lager her. Yep. Nå. Og endnu lager her. Og så står der sammen en kostald mere. Sikkert også til 500 køer. Så jeg gætter helt forkert. Det ligner meget den anden år. Jeps. Så Kvægård til 1000 køer. Hold da. Nå, hvor mange sukkerfabrik, biomasse. Skal jeg lige se, hvor mange gårdspladser jeg har fundet. 1, 2, 3. Nej, hvad var det nu? 1, 2, 3. Ja, så mangler jeg to. Der ligger nok en der. Der vil jeg komme ned. Nu tror jeg bare, jeg hopper lidt rundt, fordi så kommer det her til at være en mega lang video. Det er det allerede ved at være. Men skriv en kommentar, hvis der er et map, du vil have, jeg skal kigge på, eller... Bare nej. Det er lige noget biogasanlæg. Eller du bare kan sige hej. Det er man velkommen til. Biogas anlæg. Jeg ved ikke, om det tæller som en gårdsplads, det gør mig. Kæmpe maskine her. Mega mange køresiloer. Og så ved jeg ikke, om man... Ej, jo, man ejer så biogassen til at starte med. Insulage, kyle, møg og hakket soveruer. Bliver til strøm, gas og digestate. Ikke noget fancy, det der. Det har vi set mange gange før. Hvad har vi ellers muligheder for gårdspladser? Jeg synes, jeg mangler en. Noget landhandel. Det der, det er vist bare en tom plads, tror jeg. Jeg hopper lige ned og kigger. En meget stor tom grund. Spændende. Så kan man bygge lige, som man vil have det. Ud og stenknuser og sat forskellige rodfrugter og sådan noget.
Farmers Market. Jeg synes, jeg mangler noget gårdsplads. Mange har fundet en. To. Tre. Fire. Kun fundet fire. Der skulle være seks. Ja. Godt spørgsmål. Hvor er de sidste er han? De er da ikke så indlysende som de andre, synes jeg. Jeg prøver lige at lede en gang. Jeg fandt en mere. Lige her. Var der en gårdsplads med? Jeg ved ikke, hvad det er. Det kunne måske også godt være en. Nej, det er nok. Oh, det var forkert. Det var ikke meningen, jeg skulle være over til bagved. Jeg skulle kigge på den her gårdsplads. Det synes jeg, vi har set før. I dag også. På andre maps. Nå, pyt med det. Balleskure, køresilo. Og så det er faktisk meget sjovt, sådan en rundkørsel med et stort træ inde i midten. Maskinen her, jeg synes det er godt. Måske lidt meget, de bruger de samme bygninger på de her forskellige gårdspladser. Det der er da lidt trist, synes jeg. De minder lidt meget om hinanden. Jeg synes ikke... Altså, nogle stalle her. Det kan være, der står herovre bag ved de her maskinskuer. Der er i hvert fald et eller andet. Jeg går lige igennem her. Og der var en sø. En masse frøer. Det var bare så at hente vand. Nå, ikke så spændende gårdsplads. Selvfølgelig til jordbrug, for der er ikke nogen silo. Så skal man bygge en silo i hvert fald. Nå, jeg mangler stadigvæk gårdsplads, efter hvad jeg kan regne ud. Selling Station Vehicles Shop. Spændende, der har vi været. Synes jeg mangler en gårdsplads? Jeg prøver lige at lede lidt videre. Det der er sådan set ikke en del af mappen, men det er meget flot, det her område. Jeg tror det var en gårdsplads, jeg købte, men det er så et eller andet slot, eller hotel, eller et eller andet, men man kan åbenbart ikke komme derind. Det tror jeg falder igennem. Nej. Det er ikke rigtig noget andet end pønt. Det ser også meget rigtig flot ud. Det var helt hernede. Jeg kan altså ikke finde flere gårdspladser. Jeg er ked af at sige det, men jeg synes, jeg mangler en. 1, 2, 3, 4, 5. Nej! Jeg har fundet dem alle sammen. 6. Så behøver jeg ikke lede mere. Så vil jeg da stå og kigge på den her flotte bygning. Det var et hurtigt kig på Ostenwalde. Tyskland. 4x map. Stort. 201 marker. Fra omkring 2 hektar til... Var det 32? Noget af den stil. Det kan være den største marker. Jeg synes, det er rigtig fint med. Single player. Kæmpe, kæmpe stort. Multiplayer, rigtig stort. Stort nok til 16 mand, sagtens kan hygge sig, og med 6 skove, så kan man jo være en 2-3 stykker på hver. Og hygge sig med det, eller lave en stor gruppe. Det bestemmer man jo heldigvis helt selv. Men hvad synes du? Skriv en kommentar, smid like, husk at abonnere på kanalen, og tryk på klokken, så får du en besked hver gang, der sker noget nyt. Ellers vil jeg bare sige tak for i dag, tak fordi du har set med, og så håber du ser med igen en anden dag.